Her har vi så Sifs nye bur. Hej. Hej med dig. Og hun nyder at være kommet ud i et større bur. Jeg er rigtig gang i den. Så. Men nu har jeg et toilet. Det er en sandkasse. Jeg har fyldt noget savsmuld i. Så er der en dør, så jeg kan komme ind til hende. Og så bunden, det er nogle rester af krydsfinerpladen, så hun kan gå på lidt fast bund. Det er kun åbent herinde, hvor hun bruger toilettet. Og hun har lidt legetøj herinde. Og hendes redekasse her bagved, og der skal laves en ny og lidt større redekasse med en lidt større åbning. Sif, hun vil være så tyk, hun ikke kan komme ind igen snart. Er det ikke rigtig tykke? Ja. Så er der hendes vand, som hun ikke rigtig drikker af længere, fordi hun har nemlig fået noget helt nyt og spændende. Nemlig en swimmingpool. Så hun har fået en 1000 liter swimmingpool her, hvor regnvandet fra taget kan løbe ned. Og så kan hun så, har hun en lille badebro her. En lille trap, så hun kan komme op, når hun har været i vandet. Og så har hun ellers muligheden for at svømme herover. Ja, er det dejligt? Ja, du har fået en swimmingpool, har du. Du er en heldig mink. Ja, du er. Det er så søde. Inde i bord, der skal Sifos have sig et klatretræ. Det er ikke lige færdigt endnu, og så skal der laves en ny og lidt pænere bund. Og der skal lægges lidt på taget, sådan at det kan holde til regnen. Så er der en lille foderlåge, som jeg kan åbne og give en mad.